og bedt om at blive en lille Gud selv. Du er udvalgt til at blive dig selv. Og jo mere du bliver det, jo nærmere kommer du døden. Det kunne Gud godt have sagt. Så må du røre i gryden med venstre og sende ungerne i skole med højre hånd. Og med den tredje hånd tildeler du vennerne lidt af de sorg, du fik.